Og velkommen til den her video. Mig og Magnus vil bare lige sige, hvis I gerne vil have den nye secret brainrot, som hedder Sahur. så skal I bare kommentere jeres navn ned i kommentarfeltet ind i Roblox og like den her video. Og I skal også subscribe. Og så får I simpelthen 25 crates, hvis det er jer, der vinder. Og der er 1% chance, så det er jo ikke 100% sikker på, at I får den. Men I kan jo være heldige at få den af mig og Magnus, hvis I vinder. Jeg havde i hvert fald farmet 25 til Magnus. Jeg havde farmet 25 til Magnus, og han fik den på de første 8, han åbnede. Ikke, Magnus? Jo. Så hvis I gerne vil have den, så ja, så gør det. Så hvis I gerne vil vinde dem her, så skal I bare kommentere jeres navn. Så jeg vil bare sige, at vi ses til næste video. Hej hej!